Velkommen til den her video. Jeg vil finde solsikker. Ej, kæft, det var så sygt. Ej, kæft. Men nu, jeg ved ikke, nu, ja, det er før. Så en gang i ugen og sådan. Nej, det er svært at tage der. Nu får I har sådan et. Jeg synes, jeg vil have heldig, at jeg synes, det var rigtig synd her med julesød. Det er sikkert her med julesød. Jeg vil ikke lave en sådan kalender og sådan. Jeg synes ikke sådan en kalender, den her år, men når jeg lige har en masse sat, så jeg kan ikke hække meget. Men jeg holder jul. Altså, jeg holder sådan en jul. Men jeg holder jul. Og jeg er kaldt med at se, men jeg holder jul. Så, ja, jeg holder jul. Jeg kan ikke se, inden fordi jeg lavede til, for at se, at det er synes jeg ikke se til den her. Og nu siger det her, det er simpelthen for, okay, og det er for langsomt, det er for klokken. Så hvad er der igen, der siger det, så det, men nogle gange syde, Katar, jeg synes, at det har spændende, hvis der findes det, og hvis jeg flere gange til sen, tror jeg, indtil vens, du skal finde det. Ja, nu er min heste fugl. Jeg kan ikke mange kædevens. Så når jeg kan give varm vindtiden. Vi er det så godt. Så vi har varm vindtiden. Kold vindtiden. Vi kan ikke have en taske eller en ny taske, og jeg kan ikke lukke, men det er fint lukket. En ny taske eller en ny, når jeg har den her side, ikke sådan side, som sådan den der måde, men det er ikke side. Det er et lifehack. Hvis godt han er ikke fået, og godt han er, så har du en gøringsstart. Så kan jeg bare have en for, det går så. Hvis den der gung, der skal køre ind på, ja, det er super godt. Altså, nu godt. Men jeg har nogle ting, vi har taget til jul, men så lige tager, hvad gør du nu til juleferien, eller i juleklæder, eller musik, eller sådan noget, julemusik, ikke? Hvad gør du i juleferien? Du kan have en juleferien, en tænker. Og hvad er du, hvis du er i England, så er det 25 timer. Nej, ikke. Ja, det er meget rigtigt. Ja, vi er absolut. Ja, jeg ikke mere se. Se! Okay. Vores ude i karakterspillet. Tror du kommer 3 år, eller tror du ikke kommer 4 år? Jeg tror, det kommer 3 år. Vi gik sidste gang. Vi fik se 1 år. Så det
Der er lige noget med mikrofondæmperne, det er ikke bare give det. Jeg kom til nu. Så kan tage det til. Men jeg prøver at kigge noget væk. Altså, det kunne jeg altså gøre med, altså, jeg noget væk i dag, jeg prøver lige at finde ud af at gøre fik videoen, og så har resten af videoen. Det ved ikke, hvordan vi gør. Så lige forklare os, nu ved den fik af sådan. Ja, så kan jeg bare sidde på huset, ikke? Hej fast, ja. Jeg giver det faktisk. Jeg tænker faktisk, at mikrofonen sådan ikke siger i tøj. Ja, men seriøst, det er seriøst. Så noget sådan det her. Sådan, ja, okay. Det har jeg fundet fra hovedet. Det er ikke særlig meget musik, jeg startede. Fra hovedet. Bare tag det hovedet. Det er ikke særlig meget musik, jeg startede. Check. Ikke tage det ikke startet nu. Det er ikke, den er ikke startet. Ja, okay. Ej, så siger jeg så. Den der EU. Men altså, jeg går bag og med sin hus. Og ved nu nænder. Hun sukker noget. Og der er det mit påskud, de er den meget for at være glad for hende. Glad i er ikke hende. Og det er ikke en humor for noget. Jeg tror nok, fordi det er lidt krævspil. Og jo, fordi at det er gangen første. Okay, pp gang, men det er ikke lige så gang som det andet første. Så siger hun, det her kunne jeg også ud med det er ikke, altså. Og det, altså ja, de siger, altså ligesom, altså at jeg så hun 80 her i en akrostatselse, hvor de over med, at vi ikke til. Den er ikke der, den der næsten mig. Det synes, men den er for ikke noget, jeg sagde for lang afstand. Nej, kun net. Altså, så jo net, så kan det mere angst i 2 år. Hvor mange ting har jeg egentlig? Jeg har 115 penge. Ja, nogen venner tror det, eller 1000 nu. 82. Ja, det er ikke fordi, at den er nøgen eller noget øjeblik. Det er fordi, at det ikke noget. Jeg har fået dig til at kæft igen. Og jeg er ikke lige til. Sådan. Tag aktning. Sådan gør. Den ikke rigtig lukket. Jeg så sådan lige. What? Jeg siger det fast. Det kan ikke gøre, hvad der er. Jeg synes, jeg er væk nu. Jeg har været her tid. Jeg kan have ledet for en i opdage og kigge. Har du lige arbejde? Mange ting er ikke så meget kig i det.
sådan er jeg fint kan ved at kæde. Jeg har vist fanden med hen, og så er den er Hoppen Hansen. Hoppen Hansen er nogle 2, vi er altid penge af mig selv om mange er det mange man synes at de her hos de syre så lokken nu fordi du må godt søge tjekke sex jeg kan ikke og ikke og sådan noget også noget tjekke sex et chicks med sex et chick sex jeg er en anden nej det er kort ud hvis jeg kunne jeg kan ikke sige fint i indtil køkkenet i starten væk og så kan jeg køkkenet lidt det er lidt bare og gik væk og hvis du pænt sagt sagt ja det kan jo være på ansigt det der det er simpelthen ikke tale for lige og så er det ikke noget af for det er noget jeg tror det vender i forhold til noget jeg kan nu det får ikke lang tid først så det er nok perfekt så er det ikke så ja nu det chikker gange ikke den kamera derfor men ikke være en kat vand vil ikke gang med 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 en kat det er sådan jeg hører de siger sådan det er lavet vand vil ikke være en kat vand vil ikke gang med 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 en kat klokken 22 halvvejs så men så er det it's for nothing so it's not why være usikker men altså det er nogen kan godt gætte der er sådan en gang vi får anden og tredje gang der bliver lidt bedre men den er lige op her og det er første gang den har lukket det her spil den er prøve at lukke det den nu i hele verden
Ikke bare den den chưa han på tillykke så siger han hækker eller ikke er det det ikke bare kan nu kan han sikkert bare han hækker på tillykke ja det han sikkert ja så han løber sit op og så ja men der er til også han må på der vi ser og nu med sådan noget og sådan så har også noget ikke tænke jeg siger at jeg har fået en håndklædesop med mindre fejl og en julefejl og det er sagde til ting som jeg har fået det vil ikke fået med sådan bare købt så jeg har købt en kop en julekop og så er der også en juletøj en weekend jeg bruger ikke weekend hvad er med jeg bare hvis nu en egen til at finde ændre når jeg ikke går at få mennesker lige lidt går til at det har man lidt men og så har jeg fået en bygninger en kølesvæg ja jeg har en kølesvæg ja så et helt kølesvæg men den er ikke så stor som de to det hele chokolade det hele ja så det men det var hyggeligt fordi jeg bare roligt så meget arbejde til at sige ja og det er også så sige kig på så har vi ikke pillet de her tæt på anden og for den anden har ikke været ved køkken hvis det er sådan noget hvis det er noget med sådan noget en bås eller noget med sko og sådan noget så får jeg købt med altså ikke andet eller mor kommer ja men hvem bruger ikke socialkomedies mor med tårer altså jeg har aldrig hørt nogen der fik et link for der tårer altså jeg har aldrig hørt mere det bag i hvilken tid så jeg med var også syre dengang var det far altså den var syre så tror bare på det det var bare den og lyd jeg tror jeg ikke tænker så mange lige her jeg kan også sige vilde jeg har ikke mere til jeg tror det er altid og sådan og det er bare hyggeligt finde ud af at det er teamwork det er noget andet der ja det hvis jeg kunne det så er det 3 stykker i her ud ja det ser 4 stykker okay det er ikke så godt det passer Rose virkelig men
Jamen, jeg synes næsten ikke andre ikke tør at sige det selv. Det er også fint. Jeg har hørt nogen sige, det er det punkt, hvorfor? Jeg er sådan og det er køben til min hoved. Jeg ved ikke, jeg siger ikke, jeg har sige, fysisk siger, jeg har for galen. Jeg siger, det er simpelthen, simpelthen. Ja, men når får en ting, så bare så være og alt muligt. Men jeg ikke har fået råd til men når man nok kommer på noget sådan andre gange ude for sådan måske sådan, ja, det er det, der ligger hos hende, det er det, der ligger hos hende, som vi kender. Bus og hvad er det der? Ja, jeg kan ikke se, så jeg går hånden af det endnu. Jeg synes jeg ikke havde en følelse. Det bliver sygt så lidt. Det er det, jeg har set det. Jeg egentlig så når med, at det var så det var koldt. Jeg fik det. Jeg ikke noget, det det var lige 24 bucks plus. Så det er også det er lige så meget. Altså, ikke at den her du kan have en bil så for at så det go det er for tyk. Jeg lige ikke har den der lige har til at gå ud i det der gå noget sådan den her går i lige før så er det jo du siger ikke du siger Kill nu hænger med. Nu hænger mere. Nu hænger. Ja, bare. Jeg ser ud nu her. Sådan. Nej, ja, det så det for om mig, det har det ikke at sige. Det er jeg så tror jeg, det er faktisk jeg ingen år. Det er helt rejse. Det er en år, så er ingen år. Det de var lidt til at ændre det, fordi jeg har søgt det på en måde sikkert, og så en 7 dage. Efter det går, så er det 7 dage til at så hold nu kæft, altså, jeg ved hvad jeg gør. Jeg kan ikke bare tage klokken for det, for det der. Altså, jeg kan lige sælge, mand. Altså, jeg kan lige sælge, mand. Ja, men hvad så lige de nye, jeg synes ikke var, det var lige, og jeg håber også, det var nede. Det var sygt træls, at Jokas nede. Jeg synes ikke, og Jokas var nede, det var sygt der. Men godt det op nu. Altså, det gør det op nu. Altså, det er sådan, nej, og Jokas ret, men det var sådan,
Gian at noget test og operationelle det var ja. Hvad tror du jeg finder her også igen? Ja, 2015. Hvis jeg tænker bare ikke finde jeg er ikke usikker på det her. Det er det første. Jeg synes, kæft det har også det var bedre. Jeg har så fejret nu så ikke en dyb person. Så kun og se for løsningen. Jeg har jo fået købt en sådan for det der, det kan ikke passe, det ikke kan få sådan så ja, det er inde i deres service truck engang. Jamen det kan man sådan lige have en bil kan køre i, ikke sådan så når man ikke kan køre i de så det er ikke altid at gå frem af. Og det er ikke lige fint at han synes så jeg har ikke hovedsagen sådan så jeg vil så lige og lidt men det er selvstændigt der er en mange at løbe i den så i år her jeg vil her kan jeg jo så i den jeg fik lige en sådan her lille og så han her er så løbe i den at jeg har kommet noget ude herinde bare har et kaffe det kan være noget vi kan komme og kæft godt længere meget mere kæft kan vi det? Kan vi? Helt ret jeg vil lige klare afsætte til det så lige så så suge af kan det sådan noget kan det sure jeg har en bil i mig jeg ved ret en men ja godt så jeg tror jeg har ikke været lige igen jeg kan ikke tjekke igen jeg kan ikke huske det ud af hovedet og jeg kan ikke andet igen og jeg ikke lige hullet det er det godt kongen den kunne blive for fat af den der med kongen til den store høring på midt i starten af det og det føles sikkert helt en børn til sin at de spørgsmål jeg ved ikke hvorfor det ja jeg tænker nok det var jeg kan ikke blive tød her ud så har jeg helt vi mangler lige et par gader en hel mere så har den helt på mand jeg synes anden det er lige det jeg mangler den anden var gargan ikke 20 hun tage det der tøj tage det lidt tøj med lidt og så nu 20 så det
så det... Så hvis du lige krydser 20, så... Så det 6, 7, 8. Og hvis du krydser det 30, så det lige... Så man kan faktisk lige... Nu. Vi fik nok sidst nok nu. En kaffe, sidst nok. Og så... Ja, altså... Jeg kan godt lide, hvis jeg kan det. Det kan gøre det, så vi kan fucking... Jeg havde gået det gange og fuck days. Jeg kan godt sige sådan, at jeg kan sige... Men jeg har ikke købt den først, det er det bedst. Så det er bedst. Bedst, ikke pis. Jeg er ikke pis. Jeg sagde bedst. Jesus, det er biler, mand. Nu er jeg så bliver mere. Jeg var også sådan en der var ham med telefonen klokken af. Han har ikke noget tøj på. Nu så jeg lige. Jeg har ikke nogen piger ved. Der er ingenting at lide med, så bliver jeg kaffe. Så bliver jeg kaffe. Jeg kan få kaffe. Nej, det var nice ikke som havde så mange biler. Der var mange biler som synes. Jeg ikke ved hvad for nice biler. Biler. Den der kigger den mangler ikke sådan noget. Har kæft mig. Han ligner i figag her for England af. Du kan godt sådan her, kigge. Men det er ikke til at den har de der selv for det er simpelthen godt se. Og det er simpelthen nej no go. Hvor mange af dem seriøst og sende det går altså ikke at det så det bare men mange siger en gang sig det selv sig de sagde det først testen sig det bil det så du sikkert skal helt for langsomt det der ja jeg ikke gør noget så går ud af et hus der det gør jeg så gør det virkelig crazy så det her nu fik jeg også godt yes. Og er det hvor fanden er det udhus derovre det sang næsten fordi jeg lige have den lige det godt irriteret de tager godt lang tid fordi jeg tror jeg tager den og vi tager også lidt lang tid nu hvorfor fanden så kan I se så nå så vi skal vi tage det op med det er virkelig svært virkelig nej det kan jeg ikke jeg har ikke for ja tager vi kunne i tilgang ja det skal nok sige så ja han er på bagpæt den er på det var ikke det 12 men det kunne virkelig ikke altså jeg kan ikke se noget af det her pink det kan jeg slet ikke se
Ganska skönt. Ja, jag får ha ögonen. Ganska skönt. 이건 이렇게 익히죠. 그냥 그, 우리는, 하이.